Hej igen. Hej. Nu sidder vi i Lux. Ja, solcenter. Det er nice. Ja. Og vi snakker ikke så højt, fordi der er nogen inde i sol, så de kan muligvis høre os. Ja. Ikke fordi at det er pinligt eller noget at lægge det ind, men det var sådan, det var lidt, hvis det sker sådan nu. Det er lidt klogt. Ja, Ja. kort fortalt. Vi har været nede i byen, Ja, og der var drengen. ja, sådan nogle Mærkeligt nogen, der gav gas for os. Og bas. Og bassen. Vi kunne høre det helt nede i den anden ende af byen næsten. Ja, næsten. Og så i morgen har vi planlagt noget, som Det er en I overraskelse. får at vide, eller Eller I får at se. Ja, sådan kan man også sige det. Ja. Og så vil vi jo... Vi er jo nye Ja, vi er nye bloggere. bloggere. Og hvis I sidder og går ind på Din Skat Forever. Nej, Forever. For evigt er det. Din Skat for evigt. Jo, for evigt. Din Skat for evigt. Det er 1 år. Og så gå ind og skriv spørgsmål, som vi bruger til vores blog. Ja, Ikke blog, men blog. kanal. Ja, præcis. Så vi Ja. svarer på alle jeres spørgsmål. Ja, Uanset hvad det er. ja. Ja. Ja, altså det kan godt være, at der ikke kommer spørgsmål og sådan noget. Men altså, I må gerne skrive det. Og så, skal vi bare sige farvel lige nu? Ja, farvel. Farvel! Du skal stå sådan. Hej igen! Hej. Ja, Vi sidder stadig solcenter. ja, og vi keder os. Pænt meget. Pænt. Meget. Okay. Ja, vi vil... Altså, I kan altid ansøge os på Facebook også. I kan finde os på Facebook. Ja, I skal bare skrive Natalie og Sofie. Og det er Natalie og så sådan en og sådan en. Natalie. Ja, Sofie og Natalie, undskyld. Sofie og Natalie og ja, ansøg os her om lidt. Om Ja. snart. Ja, når I finder os. Eller når I ser den her video. Ja, når I ser videoen, så find os på Facebook. Så kan I sidde dumt. Det, ja, vi sidder Ja. dårligt her. Så vi går nogen af dem der. Vi går over et andet sted. Nej, vi går ind af dem der. Følg mig. Det er mig, Natalie. Og det er Sofie og mig. Okay. Vi skal lige... Og hvis I tvivler om noget, så er det her Natalie, og det er Sofie. Blondinen. Blondinen, det er Sofie, og den klamme Natalie. Ja, hvad kan man sige? Men find os på Facebook. Og YouTube selvfølgelig. Din skat for evigt. G-Arto. Ikke alt. Glem det. Forget it.